Du siger nu, du gør? Nu. Jamen, vi vil spille numsebold nu. Prøv at se, om jeg kan ramme numser op på den anden side. Kom ud! Hvor er det dårligt. Vi leger. Okay, skal jeg stå helt derovre? Ah, du bliver lige nødt til at komme lidt ud. Sådan der. 3, 2, 1. Numsebold. Yes! Yes! To mere. Min første matchbold. Det var virkelig dårligt, den her. Ej, det var dårligt. Det var dårligt, er det? Nu må jeg lige prøve en gang. Lad mesteren komme til. Bare sådan noget. Tak skal du lort af. Er vi klar? Ja, fuldstændig klar. Prøv at der er skal skyde her. Og så den kommer nummer her. Den kommer. Zoom ind, mand. Hvordan zoomer man? Her, deroppe. Der kan du også. Åh! Få til den næste. Skal du have flere? Anden forsøg. Jeg vil godt lide det, hva'? Vi var i 3 ud af 3. Der er altså også mange på en gang. Åh! Draco udfordrer. Rammer nu 2 strikes. Det er strike, når man laver 3. Ja, men du har lavet 2 af dem nu. Er du klar? Ej, nu knækker hun sammen op. Nu knækker hun sammen også. Okay, så kører vi. Find lige mesteren først, nu skal vi derovre. Ja, sig mig lige Dago, Brago, Ufrodra. Vi kører. Så er der numsekast. Ej, det Hvad gjorde den? Der, så vi nu. Nej.